Så nu skal I se noget nyt. Nu er det slut med at hugge sig i armmodellen, når man skal montere juletræet i juletræsfolien. Vi har fundet en ny maskine, hvor vi borer op i bunden af træet, og derved er vi sikre på, at træet står lige, når vi er færdige. Vi har to fikspunkter i bunden og i toppen, og når de to passer sammen, så er vi sikre på, at træet står lige. Sådan, så er træet klar til at blive monteret på foden, og det er ganske simpelt. Der er en tab, som går op i hullet, og så har vi træet. Hvis du så har en pænere fod med et rør på, så kan man bruge den her adapter, som man stikker op i træet og sætter ned i foden med røret. Sådan der. Det nye system her fås kun på Ellebæk Plantskole. Hvis du skulle have købt træet et andet sted, så er du og gerne vil have det nye system her, så er du velkommen til at besøge Ellebæk, så fikser vi det for dig.